Mathias gør et eller andet sjovt. Det er som om du boller med. Nej, det gider jeg ikke. Okay, men Mathias, tag lige telefonen væk for dig. Og så lad os som om, at du skal... video. Ja, sammen her. Ja, lav et eller andet. Jeg på video. Jeg har fået det helt på video. Ej, jeg skal ikke love min video. Og det er Chapman, ham her. Den grimme ælling. Selipe. Nej. Jeg er ikke min grimme ælling. Nej. Chapman her. Chappy